Jeg har vist flash. Du får brugt den så ikke. Du fik mig til at bruge heal, og du fik Mr. Riftwalker til at bruge flash. Jeg er ikke... Ej Mikkel, du er ikke landlife. Shit. Prøv at høre, hvis du var på narko der, ikke? Altså hvis du var på kokain, så har du bare spillet pro. Not gonna happen. Jamen sådan helt seriøst, Mikkel, det havde du. Så havde du flashet til at starte med. Så har du bare haft så Men hvad trick, så hvis han havde flashet? så har du counter og predict ham. Så vinder. Men den ligger jo i, vi fik ham, og jeg sparede mit flash. Ja, det er så bare... Supporten har brugt sit flash, men true carry of the game han gjorde. Hvad? Hvad? Hvordan? Hvordan fik det lige? Hvad? Hvordan kunne det? Så hopper hun midt